Kapitel 2 i skolegården. Janus har lyst til at kontakte Tore, så han går hen til ham og siger: Hvad glor du på? Dag. Jeg hedder Tore. Dag, jeg hedder Janus. Se ham læreren der. I klasselokalet. Hey Janus, kom og sæt dig ved siden af mig. Tore og Janus sidder og snakker i skolen, og efter skole beslutter de sig for at følges hjem. Og de kigger på Tore sammen. Da de når til Tores hus, siger Tore til Janus: Du kan da komme her på sig goddag. Kom nu, dine klokker. Mor, det er mig, jeg er Janus med hjem. Min mor er hen. Tore kysser sin mor på munden, og drengene får et stykke med folkeleverpostej. Hvad laver din mor? Er hun billedhugger eller sådan noget? Ja, hun udstiller også. Men mest dengang min far var her. Min far er arkitekt. Nå, min far er ingeniør. Der går lidt tid, hvor drengene sidder og snakker. Jeg må se at komme hjem. Min mor bliver tosset, hvis jeg kommer for sent. Ja, vi ses jo i morgen. Ja, vi gør. Jeg må se at komme afsted. Hej hej.